Så blev det den 2. december. Vi er gået i gang med at lave nogle juledekorationer, og det skal vi til at klippe den her episode. Men først skal vi lige finde ud af, hvad vi skal drikke. Ja, det skal vi. Det skal du ikke trække ind og have. Det står troldebryg. Det er en troldebryg, ja. Det er nemlig Hennings lillebror Martin, der har brygget den her julemjød. Det er ham, der har troldebryg. Det var en rigtig god mjød. Men først så skal vi lige have klippet den første cirkel til det, hvad der så senere skal blive et kræmmerhus. Er det ikke sådan? Er det ikke det, kræmmerhus? Yes. Sådan. Hvor mange år siden er det så, Henning? Det er ud i... Oj. Der sker noget nu. Jeg har lavet en meget lille hat. Jamen, så har vi sådan en ting, Henning havde med her, hvor vi lige kan... Vi skulle nok have... Det er ikke den flotteste kræmmerhus, der er. Det vigtigste er, at der er plads til kager i. Altså, jeg er faktisk ret stolt af mit kræmmerhus, for at være ærlig. Jeg synes virkelig, det er flot. Kan jeg få en lille klips op? Det har vores egen. Det er noget tid til Troldebrygens julemøde. Den kom der. Og den smager vi jo på en dejlig lørdag. Den 2. december. Men jeg vil faktisk gerne lige fortælle jer noget. Her hvor vi sidder og laver, ved hvad der er her før. Svinestal. Det er faktisk rigtigt. Lige i det her område, der har der været omkring 20 stykker svin. Og nu er der kun 5. Og det er selvfølgelig fordi vores crewmedlemmer, de ikke er nogen svin. De er så søde, de kommer hjem også. Skål! Et troldebryg. Skål! Skål! Det smager godt. Jeg synes, man får mere sådan traditionel mjødsmag i den her. Ja. Den bider også lidt bedre, lidt mere. Den er ikke, jeg synes ikke, den har lige så tydelig kanel og nellik, eller hvad der ellers var. Men hvis man nu skulle, hvis min personlige mening, den første jeg smagte, den er flot. Den var bedre end den her. Altså jeg kan godt lide det, men det er fordi jeg også godt kan lide den traditionelle mjødsmag. Men den første, den smagte jo nærmest som saftevand, den havde jeg slet ikke lagt mærke til. Den havde jeg også drukket en flaske af uden op. Ja, så lad os sige, den der er længst ud til, det må så være seernes venstre, vores højre. Det man vil kalde kongeside. Det er den bedste, og så den ved siden af, det er den næstbedste. Hvad siger folket? Er der flest der på den, vi fik i går? Eller? Det må jeg ikke. Jeg kan bare lige vente med. Jeg synes, den var rigtig god, det vi fik i går. Ja. Det er 2 på i går. Jeg også i går. Du er også på i går? Ja. Du er også på i går? Jeg er måske mest på i dag, men flertallet får lov at bestemme, så vintermøden den får førstepladsen, og så har vi troldebryg på andenpladsen. Det betyder, at vi har fået 3 op, det betyder jo ikke, at hvis vi nu får den anden længere frem kommer. Og så er der nogen, der kommer til måske at ryge helt ud af mixet, ikke? Ja. Sådan er det jo. De må bare lære at leve med det. Sådan er det i showbiz. Ja. Det er en hopper. Ja. Og vi er hårde. Ja. Og på den note, så synes jeg, at vi skal sige farvel og tak for i dag. Farvel. Og tusind tak for, at I gad være med. Og fortsat god 2. december.